Ja, goddag og velkommen til min campingvogn, hvor jeg bor i. Ja, jeg har boet her i 2 år, on og off. Her har vi alt muligt storage units, køleskab, alt mit redskab til køkken. Inden jeg boede her, så boede jeg i en lejlighed nede i midtbyen. Jeg boede med 2 andre, og det var meget omklammende. Så prøvede jeg at finde andet sted, som passede til et menneske. Da jeg kiggede på Den Blå Avis og så, hvor virkelig billigt det kan være. Det skulle finde en, som var kun til 10.000 danske kroner. Så er det al min mad. Den får sgu meget plads. Her sidder jeg og spiser min mad. Men her så har vi har den her campingplads faktisk en studietilbud, hvor du kan betale 1.800 hver måned. Virkelig nice. Jeg har faktisk ikke en ovn, så jeg bager ikke noget. Men det gør jeg heller ikke så meget i forvejen. Så stege, det er bare det. Det er life. En stor idé bag den her beslutning var at lidt gå imod den der strøm, som er i vores samfund. Jeg følte bare min hverdag, der handler om at gå i skolen, komme hjem og gå på computeren og bare sådan tage et brusebad uden at tænke og lave mad. Og det bare føltes lidt monotonisk. Jeg følte, at jeg blev nødt til at finde mig selv og sådan gå ned til det der primitive livsstil og finde ud af, hvad livet handler om lidt. Ja, så er det virkelig nødvendigt for mig at være sådan, føle mig fri og føler, som jeg har styr på mine egne beslutninger. Ja, det er min hitsmaker. Da jeg begyndte at bo her, så skulle man forandre nogle ting, man er vant til i hver dag. Bare det med, at du skal hente noget vand. Ja. En vandhane. Når din vandtank er tom. Hvis det er nat, så kan man godt tage stjernen og tunnel. Meget romantisk. Jeg tror i hvert fald nu, når jeg har sådan en erfaring i den her livsstil, så bliver det altid en del af mig. Så jeg tror i hvert fald, jeg skal have en campingvogn altid ved siden af. Men jeg tror mest af, så vil jeg hellere bo i et hus. Men måske kan den også være på jul, man ved ikke. Jeg kan næsten løfte mit eget hjem. Ja. Ja. Åh ja. Lidt mere. Hej. Ej, men det plejer at være nemt.